Vale. Perfecto. Lige efter hjemme, der var jeg ude at rejse, og der havde jeg en lidt en kedelig fornemmelse og følelse af en skuffelse. Jeg var ikke helt tilfreds med en femteplads. Det at komme lidt væk og det at komme lidt på afstand, kan være med til, at man får et andet syn på, på ens resultat. Nu er jeg hjemme med ny motivation, ny energi, og jeg træner hårdt for at opnå mit mål, som er verdensmesterskaberne i London her til sommer. Perfecto.